Jo, hvad sker der alle sammen? I dag der sidder vi og spiller Fortnite i den nye Chapter 2 season. Og ja, I spørger nok Bertram, hvornår kommer din nye Gorilla Tech Update video, som du havde lovet. Jo, jeg har lovet den, og den kommer snart ud. Jeg skal bare lige have sådan gjort nogle ting på den og sådan noget. Så ja, vi spiller i den nye Fortnite Festival Season, eller Chapter. Det er OG Fortnite Chapter 2. Og ja, der kommer en masse nyt, så jeg tænker bare, ja, jeg er level 9 og sådan noget. Den kom ud i, var det i går? Ja, i går var det, at ja, den kom ud. Og jeg har kun sådan, jeg har kun de her to sådan controller. Nu er det ikke fordi jeg laver face reveal, men jeg har kun de her to controller til at spille med. Nå, men jeg tænker bare, at vi skal hoppe ind i et Battle Royale, så yeah, lad os lige finde Battle Royale. Det er det, og jeg ser om vi kan finde få et win. Nå, men ja. Og dagens kommentar, det er TikTok. Eller hvad det er. Jeg tror nok, det hedder TikTok. Jeg kan ikke huske det. Men du har skrevet banger-video, og tusind tak. Det synes jeg måske er lidt til, hvis jeg skulle lade mig at prale over mig selv. Men ja, du er dagens kommentar. Og hvis I ikke vidste det, det er ikke fordi, I skal nok bare prøve at skrive en kommentar. Den der først skriver en kommentar, er selvfølgelig den der først tager. Fordi at, ellers ville det være lidt smooth, og den der er skrevet anden tager i den næste video, og så ja. Så hvis du gerne vil blive dagens kommentar, så hop ned og skriv en kommentar. Så ja, vi ses når jeg er inde i gamet. Okay, så nu er vi inde i game, og det gik overraskende hurtigt. Det gik lige sådan 10 sekunder, så var vi faktisk inde i game. Og jeg synes, vi skal lande i Pleasant Park. Vi lander i Pleasant Park, venner. Det bliver godt. Og jeg spiller, ja. I ved godt, jeg spiller med 2 controller, så jeg er ikke lige så god, som I nok forventer. Men jeg spiller kun med sådan nogle, jeg spiller med 2 controller i hånden. Sådan 2 af min Nintendo, for jeg spiller på Nintendo, hvis I ikke vidste det. Men 2 af de her Nintendo controller i hånden. Jeg spiller ikke på skærmen, for I skal jo helst se skærmen, hvis det skulle blive en god video. Og jeg tænker bare, vi skal se, om vi kan få et win. Så ja, vi mødes, når jeg har landet. Så nu er vi landet, eller vi er ved at lande i hvert fald. Og inden vi lige finder et godt spot, vi kan lande, så skal I huske at like og subscribe. Det vil gøre os rigtig glade. Og når vi rammer 20 abonnenter, så kommer mig og Mie med en YouTube-video i Gorilla Tag. Og så ja, fortæller vi en masse ting, vi sådan synes, der har været godt på YouTube-kanalen. Så skynd jer at hoppe ned og lave et lille abonnent, hvis du er ny. Og ja, faktisk, så har jeg også noget at sige. Det er, når det er, vi rammer 20 abonnenter, når det er mig og Mime, vi er inde i Gorilla Tag og laver en YouTube-video, så har mig og Mime faktisk en lille overraskelse til jer. Men jeg vil jo ikke spoil, hvad det er, men jeg kan sige så meget, at det er inde i Gorilla Tag. Det tror jeg nok allerede, I vidste. Men ja, det er det eneste, jeg gider at sige. Ellers så synes jeg bare, I skal vente. Og vi har lige fået sådan en shotgun, en Burst Assault Rifle. Okay. Vi har også lige nogle. Jeg har faktisk aldrig prøvet. Jo, jeg har prøvet dem her. Men jeg bruger dem næsten aldrig. Ui, jeg bruger dem lige. Så der er ikke andre, der skal sidde og bruge dem. Ja, det er meget nemmere. Vi har også dem her. Dem har jeg faktisk godt prøvet at bruge før i en af de andre sæsoner. Og hvis I ikke vidste det, så spiller jeg faktisk med hende her. Hun er faktisk ny. Hun er i den nye Battle Pass. Og det er en lille smule svært at spille sådan her med min controller. Okay, ja. Okay, venner, jeg har lige fundet en bil, og vi er godt på vej ind i zonen. Oh my god, vi har 0 kills. Vi har ikke fundet nogen. Hvor er alle folk henne? Seriøst? Tell me. Der er en her. Der var en her. Ui, du får lige et knald der. Vi ser, om vi kan få et kill. Okay, det er faktisk en lille smule svært det her, hvis jeg skulle indrømme det. Okay, det var faktisk en lille
lille smule svært, fordi jeg kun har 2 controller i hånden, men jeg er ikke rigtig OP. Okay, vi bokser os lige inden, for jeg kan se kameraet lidt ud, og jeg tænker gerne, at vi ser, hvad jeg har med et. Eller sådan. Okay, vi er good to go. Vi har et kill, så vi hopper der bare videre. Alright, venner, der er en, der skyder efter mig. Lige herovre et sted. Det var heroppe, at skuddene kom fra. Oh my god. Jeg ved ikke, hvor du var henne. Hvor er det? Hvor er du? Jeg så ikke, hvor han skudt fra. What? Det er meget. Vi går over og udlægger dem her fight. For vi kan se, der er fight. Vi skal bare have folk, når vi kan. Woo! Han skal ikke køre mig over. Det prøvede han fandme. Det er dig, det må man ikke sige. Han prøver at køre mig over. Det er ulovligt. Det står i reglerne, at man ikke må køre folk over. Det er også rimelig dumt, hvis det gør det. Nej, han kører mig over. Han kører mig over, guys. Ja, der døde vi. Lad os lige prøve igen. Okay, venner, vi er i game 2 nu, og jeg har fundet et sted her, vi kan lande, så det tænker jeg bare, vi skal, for jeg har ikke prøvet at lande der her. Så ja, det bliver fedt. Så ja, vi ses, når jeg har landet. Okay, venner, nu er vi simpelthen i gang med at lande. Jeg ved ikke lige, hvad det her sted er. Men I kan se det oppe i hjørnet i kortet. Der kan I se, hvad for et sted. Okay. Lige nu dukker skærmen op, eller, ja, lige meget, bare på. Okay, vi skal seriøst lige finde nogle pistoler, eller guns, eller hvad man kalder det. Whatever. Okay. Og venner, bare lige så I ved det, ja. Nu har jeg sagt det for, ja, 3. gang, tror jeg nok. Jeg tror nok, I godt forstår, hvorfor jeg faktisk døde i sidste game. Hvorfor? Det er fordi, at jeg har kun de her 2 i hænderne, mand. Oh my god. Nå, men, så, Bertram, vi ses i omkring slutningen af gamet. Hvis jeg når dertil, selvfølgelig. Sådan der, venner. Ja. Der er sådan 58 tilbage lige nu, og jeg har skippet rigtig meget tiden. Jeg har faktisk været helt stille lige siden sidste gang jeg sagde noget. Det var, ja. Det var der, hvor jeg sådan pausede videoen, eller klippede videoen. Men det er også fordi, jeg har 10 minutter, og vi har allerede brugt næsten 8 minutter. Så derfor skipper jeg rigtig meget lige nu i tiden, så. Men, ja. Jeg skal nok. Der er en her. Hvad så, mørker? Ikke lande i en busk, please. Han døde. Jeg kørte ham. Hvor blev han af egentlig? Hvor døde han? Ej, venner det. Ej. Hvor døde han, seriøst? Hvor døde han? Jeg kan sgu da ikke. Ej, hvor sjovt. Jeg ved ikke engang, hvor han døde hen. Jeg kørte ham bare over. Er der en der noget? Er det en person? Eller hvad? Nej, det ligner det bare lidt for lang afstand. Vi har et kill i anden game. Ja. Men ja, vi ses bare næste gang. Okay, venner, vi døde. Men det var alt for den her video. Husk at like og subscribe. Ja. Ja, jeg døde bare lige. Men husk at like og subscribe. Vi ses i næste video. Oh.